Hej og velkommen til Østerbro 74. Vi starter ind i lejlighedens nyrenoverede køkken. Her får du både en opvaskemaskine, du får indbygget ovn, et kæmpe køleskab og selvfølgelig en masse opbevaring. I sammenhæng med køkkenet har vi en lækker altan. Så går vi videre ind i lejlighedens soveværelse. Herinde er der god plads til at have en kæmpe dobbeltseng, og der er selvfølgelig også indbygget skab, så du har plads til alt dit tøj. Så går vi videre ind i stuen. Her er der også rig mulighed for at have en kæmpe sofa og et stort spisebordsarrangement, og du får god lys ind for vinduerne. Så går vi ind i lejlighedens sidste rum, som er badeværelset. Og her får du altså et kæmpe badeværelse, hvor der er adskilt bruseniche og toilet, så du ikke skal stå og bade oven i toilettet. Har du lyst til en fremvisning af lejligheden, så ring til os på 28 68 15 20. Vi ses!